Velkommen til denne tekniske guide om Lenovo Yoga 920. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Lenovo Yoga 920 ikke tænder, kan det være frustrerende. Dette problem kan opstå af flere årsager, som en defekt strømforsyning, beskadiget batteri eller interne forbindelser. Hvis det ikke bliver løst hurtigt, kan det føre til mere alvorlige skader på enheden. For at komme i gang med reparationen, skal du bruge nogle værktøjer, en lille stjernes kronerugetrækker, en plastikåbner, en antistatisk taske til at beskytte komponenterne og et nyt batteri, hvis det er nødvendigt. For at åbne enheden, skal du først fjerne de små S-kroneruer, der holder bagsiden på plads. Vær forsigtig, når du bruger plastikåbneren, så du ikke beskadiger de indvendige komponenter. Når bagsiden er fjernet, skal du lokalisere batteriet. Det er ofte placeret i bunden af enheden, fastgjort med S-kroneruer. Fjern S-kroneruerne og frakobl batteristikket fra bundkortet. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk, at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når batteriet er fjernet, kan du installere det nye ved at forbinde stikket til bundkortet og fastgøre det med S-kroneruerne. Når du sætter enheden sammen igen, skal du sørge for, at alt er på plads, og at der ikke er nogen løse forbindelser. Når du er færdig med at lukke enheden, skal du tænde den for at sikronere, at alt fungerer som det skal. For at forhindre, at dette problem opstår igen, er det en god idé at undgå at overbelaste din enhed med for mange programmer og sørge for, at den altid har den nyeste softwareopdatering. Hold også enheden ren og fri for støv, da dette kan påvirke dens ydeevne. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.